My god, hej alle sammen. Okay, jeg bliver ligesom lige nødt til at fortælle jer noget nøjere nu. Det her er sådan lidt breaking news-agtigt. For ikke så lang tid siden, jeg tror jeg var 8 år gammel, måske 6 år gammel faktisk, der kom jeg til at gøre noget rigtig, rigtig dumt. Jeg kom nemlig til at stjæle noget tyggegummi i en butik. Og det er jo ikke bare tyggegummi, det var det der tyggegummi, hvor man får sådan nogle tyggegummi-tatoveringer med. Og jeg har aldrig nogensinde taget min dom. Jeg har aldrig nogensinde kommet i fængsel for det her. Men i dag, der skal jeg simpelthen i fængsel. Og jeg gider virkelig ikke. Jeg sådan magter bare overhovedet ikke i fængsel, vel? Jeg har bare så meget, jeg hellere vil. Altså sådan, I ved, sove, se Netflix. Altså, jeg er ikke engang færdig med Breaking Bad endnu. Jeg skal selvfølgelig have den på hard, fordi at jeg er en hardcore guy. Ej, se mig, så bliver jeg bare smidt ind. Du vil aldrig nogensinde være kunne... Hvad står der? Jeg skal være her i 1000 år, står der. Hvad? For at stjæle tyggegummi? Det synes jeg ikke er fair. Okay, lidt fair er det faktisk. Jeg afleverede det aldrig tilbage. Jeg spiste det bare med det samme. Ej, prøv lige at se. Skal vi lige lave sådan en roomtour? Okay, herover der har vi så en håndvask, som åbenbart også bliver brugt til bræk og toilet. Ej, der er en, der glæder mig så til min koncert. Lidt et emneskift, men mega fedt. Hvis du har købt en billet ind på godtshow.dk, så glæder jeg mig rigtig meget til at møde dig. Og jeg vil også lige svare hende der. Glæder mig til at... møde dig, når vi lige er flygtet fra det her fængsel her, fordi at vi skal lige ud af fængslet, før vi kan lave de her koncerter her. Og glæder mig endnu mere til at møde dig. Ej, hvor hun sød. Okay, jeg kan blive ved med at sådan diskutere med, eller ikke diskutere, jeg kan blive ved med at snakke med hende her. Nå, hvad er det her, der render rundt på vores gulv? Er det, når det, okay, det er sådan nogle edderkopper, eller hvad er det? Hvor hyggeligt. Okay, vi har en seng med til sådan 50 mennesker. Okay, det skal nok blive rigtig, rigtig godt. Jeg kan bare mærke, at jeg slet ikke har lyst til at være herinde. Allerede day one har jeg bare lyst til at sådan flygte, og jeg kan allerede spotte et åbent vindue og en pil, der peger imod det åbne vindue. Så noget siger mig, at skæbnen gerne vil have, at jeg bare skal flygte ud af det der vindue der. Han ser bare sur ud. Han holder øje med mig, han gør. Han har godt nok en stor næse, hva'? Wow, det er sådan rigtig... Det er det, man kalder for en pølsenæse. Er det rigtigt? Det er sådan en, man kalder for en pølsenæse. Jeg har allerede vildt mange venner herinde, så det er jo meget godt, at jeg ikke er kommet sådan i cellen sammen med nogle nederen mennesker. Der er en eller anden, der virkelig gerne vil være venner med mig her. At mig... Nej. Jeg har ikke plads til flere venner, fordi at det vælter bare ind med venner. Jo. Jeg var sådan virkelig nederen. Vi kan altså ikke være flere ind i den her celle her. Vi er allerede alt for mange herinde. Jeg tror lige, jeg vil lige sove, fordi så er jeg klar til at flygte. Okay, jeg kan så ikke finde ud af at ligge i den her seng her. Men jeg kan tage den her, hvad var det? Håndjern? Hvorfor skulle jeg tage håndjern? Nå, jeg har taget nogle håndjern nu. Der er simpelthen sådan en målstreg heroppe, og vi skal så hele vejen hen til det her flag her. Lige nu er vi helt herhen sammen med millioner af andre mennesker. Vi må hellere komme i gang med spillet og flygte herfra. Okay, nå. Det var det. Så vil jeg gerne sige tak, fordi at I fulgte med. Nu er jeg allerede ude af fængslet, og jeg synes faktisk, at det var ret svært, det her spil. Men vi klarede det. Det krævede kun blod, sved og tårer, men nu er vi her. Okay, det ser ikke ud til, at vi er helt flygtet endnu. Det ligner lidt, vi er på en fængselsø. Okay. Nå, nu er jeg... Hvad skete der her? Nej, jeg kom tilbage! Hvorfor? Jeg tror, jeg blev fanget eller et eller andet. Nå. Åh, der er landminer! Gud, vi skal passe på de der landminer der. Okay, vi skal bare kravle op her. Okay. Godt, vi har en checkmark, det er rigtig godt. Og vi må ikke gå i det der bræk der, fordi så dør vi. Og landminerne skal vi slet ikke ramme, fordi så sker der ikke noget åbenbart. Du kan godt, Morten. Se, folk hæpper på mig. Ej, hvor er folk bare søde i det her spil her. Ærligt, de er så søde. Og checkpoint mere. Det er skidegodt med de der checkpoint der. Hvad står der her? Skip. Would you like to skip to the... Nej, jeg vil gerne spille det her spil, ikke også? Okay, nu skal vi hoppe over det her stads her. Okay, det er så virkelig nøjerne at flygte fra det her fængsel her. Der er bare... proppet op med alt muligt ulækkert. Det går altså ret godt for mig. Jeg er ret god, synes jeg. Okay, checkmark igen. Okay, jeg tror, jeg skal klikke her, hvor der er en pil. Hvad skal vi så nu? Hvad skal vi? Vi kan også bare betale 25 Robux for at flygte væk herfra. Men jeg er en meget sparsommelig mand, der kommer fra Jylland, og har ikke tænkt mig at bruge Robux på det her. Robux på det her spil her. Jeg ved virkelig ikke, hvad det er, jeg skal nu. Jeg tror, måske jeg skal tilbage. Nå, jeg skal måske... Nu ved jeg hvad. Ej, oh my freaking god. Jeg ramte en landmin. Ej, jeg ramte en til, når den her, jeg overlevede. Alt er godt. Nå, jeg skal også lige dreje på den her, tror jeg. Nej, jeg ved ikke, hvad jeg skal. Jeg gør bare, hvad de andre gør. Hvad skal vi? Ej, jeg skal nok ikke gå ind i landminen, vel Morten? Nu sker der noget. Ej, jeg har fjernet det ulækre klamme stads. Hold kæft, hvor er jeg god, hva? Hold kæft, mand. Okay, jeg har ikke fjernet det hele, så vi skal stadig lige passe lidt på. Er det et skelet, der ligger der? Fra en gigantisk fisk? Wow. Jeg tror ikke, vi skal træde i det der syre der. Så bliver vi bare sådan et kæmpe skelet. Det gider vi altså ikke, selvom det er en lille smule sejt også. Okay, vi skal bare følge pilene, tror jeg. Dem, der har fængslet, har virkelig været så dumme at putte pile. Nu ved jeg faktisk ikke, hvad jeg skal. Hvad siger pilen der? Når vi skal den her vej. Nå, hvad? Vent, hvad? Når vi skal den her vej. Nå, hvad? Skal vi op her, eller hvad?
Hvad skal vi? Jeg ved ikke, om vi skal tilbage her. Nå, vi skal ned her måske. Okay, jeg tror bare, vi skal ned her. Okay, checkmark. God damn, bro. It's going fast. Woohoo! Næsten lige tør sved af patten her. Og kæft, man, det kører bare her. Jeg skal finde den skjulte knap, står der. Den skjulte knap. Herovre. Okay, det er godt, jeg har lidt hjælp. Er det her, den skjulte knap er ved den der kæmpe pil her? Det var lige før, jeg ikke kunne finde den, faktisk. Den her vej. Okay. Gå væk med dig! Jeg prøver ligesom flygt herfra. Okay, jeg skal bevæge mig udenom, fængselsbetjenten og finde nøglen. Okay, nøglen må være til den her kæmpe lås her. Går jeg ud fra. Ellers er det lidt... Åh, nej! Han kommer efter mig! Åh, nej! Det er godt, han er virkelig langsom. Han er virkelig langsom, og hans hoved og næse... Nå, okay, vent lige. Jeg skulle lige til at sige, at hans hoved var så stort, at han ikke kunne gå igennem der. Men det kunne han godt. Åh, nej, han kommer nu. Han kommer nu. Bare rolig. I got this. Åh, nej, jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg gør nu. Okay. Åh, nej. Altså, han løber virkelig langsomt. Prøv at se. Jeg kan bare sådan. Gå stille. Okay. Wow. Det er den langsomste fængselsbetjent, jeg nogensinde har set. Nå, vi skal bare sætte nøglen her i. Og så kommer han vel ikke efter os. Nej, det er fint nok. Vi skal passe på, der er et vådt gulv her. Men der er simpelthen også lidt hul. Nå. Åh, nej! Flyvende kasser, der bevæger sig op og ned. Det er et meget future-agtigt fængsel, det her. Jeg kan godt lide det. Jeg har faktisk næsten lyst til at blive her. Sådan der. Okay, jeg rusher lige med hovedet nedad her. Og brækker lige nakken og alt muligt. Det er fint nok. Så længe vi kommer ud af det her irriterende fængsel her. For jeg skal eddermame ikke være her i 1000 år. Og jeg ligger faktisk ret dejligt her. Det er faktisk ret hyggeligt at ligge her. Åh, jeg fik en award. Hvad fik jeg? Et eller andet fedt. Nå, jeg skal lige have en drikkepause, fordi det er hårdt det her. Nu er jeg død. Okay. Wow. Det gik hurtigt. Men imens jeg lige hopper over lavet her og forhåbentlig overlever, så vil jeg bare lige sige tusind tak til alle jer, der har spillet mit nye Roblox-spil. For jeg har lavet et Roblox-spil, der hedder The Floor is Laser. Det er ikke det her spil her. Mit er meget sjovere. Men hvis du har spillet det, så må du gerne skrive ned i kommentaren, og hvad du synes om spillet. Jeg synes i hvert fald, det er et rigtig sjovt spil, vi har fået lavet. Det er ikke det spil, vi spiller i dag. Vi spiller det her fængselsspil i dag, og det er det, det handler om nu. Nu døde jeg simpelthen igen, fordi jeg er så vanvittigt dårlig til det her. Hvad helvede? Jeg fatter ikke, hvad der foregår. Hvem er det, der kaster med ildkugler? Nå, er det bare nogen, der flyver der. Ja, okay. Der er ikke nogen, der kaster med dem. De flyver bare lidt rundt. Nå, dem skal vi altså lige... Okay, jeg skal også passe på landminerne. Nej! Ej, okay, der sker så mange ting. Hvorfor kan man ikke skubbe folk i det her spil? Jeg vil gerne skubbe folk ind i de der landminer. Det kunne være meget sjovt. Jeg skal lige concentrate her. Jeg skal lade være med at gå ind i den der nu. Okay, så gør jeg det. Wow, jeg er så... Røv dårligt til det her. Jeg tror på dig. Der er ingen grund til at tro på mig. Har du lige set mig derude? Hvor vanvittigt dårlig jeg var. Okay. Ud på de her hoppende pindestave igen her. Vi skal have fat i den der over, fordi jeg tror, det er ret godt at samle på dem der. Jeg ved ikke hvorfor. Det ved jeg ikke. Det kan være, man får en eller anden sej Roblox reward eller et eller andet. Nå, vi skal skyde med den her kugle her, og så flyver vi. Men er vi tilbage i fængslet nu? Hvem er ham der? Det er jo... Er det fængselsbetjenten igen? Er det hans bror? Det er hans bror. Han har en lidt mindre næse nu. Det er hans bror. Det er hans bror med den mindre næse, kan jeg se. Ad, der lugter bare af lort her. Prøv at se, der er bananskrald og sådan noget. Og vildt mange fluer også. Vi laver bare lige lidt parkour forbi ham her, så opdager han ikke en skid. Nå, nu er der en fængselsbetjent, der spiller basketball. Og han er sådan en rigtig ond en, der skyder boldene efter mig. Lidt ligesom man gjorde i skolegården. Det giver mig faktisk lidt trauma, det her. Pas på ham der manden, siger hun. Han er farlig. Det er en meget farlig mand, det der. Okay, jeg har godt fornemme, at han er ret farlig, ham der. Jeg kan ikke lide ham. Okay, hun vil gerne sidde på bænken her. Eller hvad er det, hun gerne vil? Nå, hun vil have, at jeg skal tage den der. Nå, nu får jeg lige lidt hold i nakken. Hvad skal vi nu? Okay. Hun render bare igennem de der laser. Kan jeg også bare gøre det? Nej. Hvad? Nå, det er nok, fordi jeg skal hen og klikke på den her knap her, før jeg overhovedet må få lov til at gøre noget som helst. Okay. Se, nu er de væk. Ej, hvor er jeg god. Jeg er så god til det her spil her. Vi venter på dig. Jamen, hvorfor venter I på mig? I behøver ikke vente på mig. Nå. Nej. Nej, jeg faldt ned til ham, den onde mand. Hvad siger han? Hun siger, psst, barn! Hun vil have, at jeg skal rengøre et eller andet, og så sker der et eller andet. Men jeg nåede faktisk ikke helt at læse det. De er sådan der, nej. Okay. Ej! Hallo! Nå, jeg tror, vi skal samle dem her, fordi hvis vi samler dem her, så tager han os, ikke? Eller et eller andet. Lad mig samle de her ting, jeg ikke ved, hvad er. For helvede. Lad mig være i fred. Skal jeg så aflevere dem til hende her, mon? Det ved jeg ikke. Nej, det skal jeg nok ikke. Jeg skal nok bare herind. Hvad skal jeg med de her kasser her? Hvad? Hvad skal jeg med dem? Jeg lægger den her. Drop. Så, okay. Nå. Okay, der er styr på det. Åben. Jeg skal ind. Nu er vi simpelthen inde i det her udluftningssystem her. Jeg elsker udluftningssystem. De er så hyggelige og klaustrofobiske. Jamen, det kører simpelthen så godt for os. Altså, vi...
Nu er der lige nogle svævende økser, vi skal passe på, men ud over det, så tror jeg faktisk, vi snart er ved at flygte ud herfra. Okay, de var faktisk virkelig nemme at komme forbi dem der. Ej, det kører for os! Okay, hvad skal vi her? Den her vej. Hur. Huja! Huja! Okay, okay. Huja! Wow, jeg er vildt god til det her parkour. God damn, hvor jeg er god. Og hvad skal vi her? Jeg tror, vi skal gå klik på den her kasse her. Nå, okay, fordi når man går... Jeg forstod det ikke. Men laseren tog åbenbart ikke kassen, så det var meget smart, der lige var en kasse der, faktisk. Det var kun til vores fordel. Nå, okay. Hallo. Lad... Jeg er god her. Det her, det er et meget mærkeligt fængsel, det her, men jeg er bare glad for, at jeg kan lugte friheden snart. Kan I også lugte friheden? Jeg vil hellere igennem alt det her lort her, i stedet for at være inde i min lille celle i 1000 år. Er det rigtigt? Det er godt nok mange ting, man skal igennem for at flygte fra det her fængsel her. Nej. Hvad sker der nu? Jordskæl, eller hvad sker der? Nå, det er bare en rigtig stor mand, der kommer. Tror I virkelig, I kunne flygte herfra, hva'? Det er tid til at komme tilbage til jer celle! Nej. Okay, og vi har fået en bazooka her nu. Okay, vi skal dræbe fængselsbetjenten nu. Ej, det er sjovt det her faktisk. Det kan jeg godt lide. Skal jeg prøve at se, om jeg kan ramme hans store næse? Den er jo ikke særlig svær at misse, kan man sige, når den er så stor. Okay, jeg fik ham! Jeg klarede ham! Manden med den store næse og kæmpe krop. Han er godt nok stor. Han er større end Swag nærmest, altså. Ej, har jeg flygtet herfra nu? Okay, nu bliver vi bare skudt ud i rummet, eller hvad? Nej, nu kommer der en glad mand. Eller hvad? Er det en... Hvad sker der? Jeg forstår ikke, hvad der foregår. Vi skal zipline. Men lige zipliner vi så bare ud af fængslet nu? I don't know, vi prøver. Det bliver rigtig, rigtig spændende nu. Jeg føler bare, at vi stadig lander nede på den her ø her. Det er en meget vild sådan flugtplan, vi har. Det kræver ret meget, synes jeg. Skal vi ikke bare herned? Det ved jeg ikke. Jeg går bare herned. Der er palmer. Det er meget hyggeligt. Ej, der er palmer. Ej, nu kan jeg virkelig mærke friheden. Jeg skal ud på min egen jagt nu. Det er min helt egen jagt. Ej. Jeg har en jagt, som bare venter på mig. Wow, den sejler bare med det samme. De er bare klar. De er bare klar til at... Nej, det var dumt af mig. Så sejler vi. Så er det nu. Nu er det ud. Ud i friheden. Ud og mærke den friske luft. Hold kæft, hvor lækkert. Vi flygter med stil nu. Kan I mærke det? Oj, der er konfetti og alt muligt. Og fyrværkeri. Og mig, der danser en stor udgave herhen. Som om det hele bare er planlagt. Vi har vundet. Yeah. Hun er lige så glad som mig. Vi ses, Morten. Vi ses til din koncert. Hej hej. Ja, vi ses til koncerten. Og husk, hvis du også har købt en billet, jamen så ses vi derude til koncerten. Husk at abonnere, det er gratis. Det er nemt og lækkert. Adios, amigos.